Carmen, vågner op. Så hallo, vi skal have morgenmad. Vi skal have morgenmad. Senere. Nej, det er nu, ellers får du ikke noget mad. Og jeg har en rigtig god nyhed. Vi får lasagne til morgenmad. Nå. Nå. Er det bare nå? Ja. Nå. Og hvorfor filmer du? Ja, det ved du da godt selv. Fordi jeg synes, det er lidt sjovt, jeg kender dig, når du står op. Eller når du bliver vækket. Hun er sådan lidt Nu stopper du med at filme.